Halløjsa! Se, jeg kom sgu til at tænke på en ting, jeg hørte her forleden. Der er åbenbart kloge mennesker, der mener, at hvis man har en by med en masse butikker, og så også har et center, og mere end 50% af butikkerne ligger i centret, så dør hovedgaden. Og det er jo det, der er ved at ske ved rigtig mange forskellige byer rundt omkring i Danmark. Jeg hørte for eksempel, Odense faktisk er kommet op på, at 52% af butikkerne skulle ligge i Rosenborg-centret. Eller Rosengade-centret. What the fuck ever. Rosenborg-centret i Odense. Jeg ved ikke, om det passer, men personen mente, at det, der så ville ske, det var i realiteten, at mange af butikkerne inde i Odense ville simpelthen forsvinde. Fordi problemet er jo lidt, at folk får mere og mere travlt. Vi skal alle sammen løbe hurtigere for de der småpenge, vi skal til at samle sammen, fordi at verden går i helvede til, det går Danmark også, og lad dig med at gå og tro på, at det ikke sker, fordi jeg kan garantere dig for, at det sker. Og det gør, at vi skal løbe stærkere for at få de samme penge hjem, og det betyder, at vi får mindre og mindre tid til at handle ind, ganske simpelt. Så det vi vil gøre i fremtiden, højst sandsynligt, det er at handle mere med end via nettet, fordi at det er billigere, altså når først logistikken er alt er på plads, så er det billigere at drive netbutik, end det er at drive en butik nede på hovedgaden. Det er også mere fleksibelt ved, at man ikke behøver at have personalet. Altså problemet er lidt, hvis du har 4 mand i din butik, og der ikke kommer nogen kunder, så er det noget rigtig lort. Og det er noget rigtig lort, der kommer rigtig mange kunder, men at du kun har 2 mand på job. Og der er det lidt lettere i en webshop, hvor meget, meget kommunikation er via mails, og derfor godt kan samle sammen op nogle timer, og så kommer der nogle hjælpere, og så videre, så videre. Der er mange fordele der. Den anden trend, altså hvis man ser væk fra butikker på sådan en hovedgade-halløj, det er jo, at et center sparer du også tid. Så folk kører lige ind i undergrundshalløjet, går op, og så handler de lidt, du ved, og så skrider de igen, eller går ind i Bilka eller supermarkedet og den slags. Det vil sige, at vi vil se en større og større del af den almindelige lille detailhandel forsvinde. Det, der vil være tilbage om nogle år, højst sandsynligt, det vil være kædebutikker, det vil være butikker, der ligger i store centre, og så sådan noget som Bilka og IKEA, sådan nogle samlinger af de der. Det, der virkelig vil have det hårdt, jamen det er de små bymidter, det er butikker, der ligger lidt underlige steder osv. De vil få det meget svært i fremtiden. Og man kan se det. Tag bare sådan en by som Stenløse for 5 år siden. En blomstrende by i dag. Kig på den. Alting lukker i øjeblikket. Der er ikke noget bibliotek tilbage. Der er ikke nogen biograf tilbage. 4-5 butikker nede i centret er lukket og så videre. Man kan også sige at lege en butik dernede, jamen for fanden mand, altså det koster jo kassen, vi er ude i huslejer på en lille butik på 40.000 måske, og så ellers deropad, og hvis man lægger en 2-3 personaler oveni og så sin egen arbejdsløn plus lag og alt det andet, så skal der virkelig trækkes mange penge hjem. Og vi ved alle sammen, hvad der sker, når folk går ned i Stenløs-centret og skal købe en støvsuger. For det første har mange af dem allerede købt den på nettet, og de andre de går ned og siger, hej, den støvsuger ser lækker ud, slå op på deres smartphone, finder ud af, at de kan spare en plov ved at købe den på nettet. Og så siger de til butiksindehaveren, hey, butiksindehaver, jeg har fundet et sted på nettet, hvor jeg kan få en 500 kroner billigt, det vil jeg også have. Så siger butiksindehaveren, okay, fair nok. Og så får du det, eller også siger, skrid din bums, kan du ikke se, jeg har en masse omkostninger. Og så siger man, ved du hvad, butiksejer, det vil jeg skide på. Dine problemer med, hvad du har omkostninger, det er ikke mine problemer, så kører jeg den på nettet. Og du ved, either way, enten så må butiksejeren sende den til en alt for lav pris, eller også så må han lade ordren gå til en eller anden netshop. Så det grimme, kan man sige, det er jo, at vi kommer til at se et meget anderledes bybillede rundt omkring i Danmark, hvor at en masse butikker vil lukke, tusindvis faktisk, og de er i gang med det allerede. Og så kommer det interessante, fordi når man så siger, hvad er der af muligheder? Selvfølgelig er der den indløsning at lave en webshop og alle de andre ting og sager. Men den anden, det er jo også et eller andet sted at sige, hvad skal der ske med alle de butikker? Altså prøv nu lige, altså bygningerne står der jo et eller andet sted. Og det er klart, at der vil ske en, og det skal du også passe på, hvis du investerer i ejendommen, det slags. Altså det er jo temmelig kedeligt at have en eller anden større ejendom, hvor en stor del af huslejen kommer fra den en eller anden detailbutik ned i stueplanet. Fordi det kan meget vel være, at det der kommer til at ske, det er, at for det første falder huslejen kraftigt, fordi folk kan ikke betale, altså når butikken, du ved,
går konkurs, og en ny skinner leje den, så vil han sige, at der er en grund til, at den anden er gået konkurs, det er fordi, det ikke er så meget værd, så vil det presse prisen ned. Og på et eller andet tidspunkt, så er man selvfølgelig nede i nogle priser, som er altså jeg kunne forestille mig, at 40.000 kroners butiklokale i på sådan en hovedgade, som nede i Stenløs, der måske koster 40.000, den skal måske ned og koste 10. Og når den kommer ned og koster 10, så tror jeg stadigvæk ikke, at det kan betale sig nødvendigvis at have en butik derinde, fordi 30.000, den kommer ned, er ikke særlig meget i forhold til det samlede omkostning med at drive en butik, altså når man tænker på, at man skal have personale og alle de andre ting. Men måske kan man drive nogle andre ting, og det er det, jeg synes, du skal begynde at sidde og tænke lidt over. Kan vide, hvad der egentlig skal ske i de der bymeter? Hvad er det? Altså, skal de der butikker, der, skal det omdannes til bolig for eksempel? Altså, skal der knaldes væk op og almindelige vinduer, så folk skal bo derinde? Kan man forestille sig, at det skal omdannes til kontorer måske? Altså, jeg ved ikke, om det bliver interessant, eller er der andre ting, man kan drive de steder, som vil være mere rentabelt end almindelige butikker? Jeg nævnte på et tidspunkt, lavede en video om, hvordan jeg så sådan et koncept, som åbenbart også er kommet til Danmark. Jeg har godt nok ikke set det nu, men altså, hvor man for eksempel indvælger sådan nogle form for spejlerkade ting, hvor man bringer folk igennem, du ved, og så får de sådan hallucinerende oplevelser ved laserlys her, og noget, der minder om, at der ikke er noget gulv, for eksempel, og et andet lokal, du ved, som gør, at det ser uendeligt ud, og så videre. Så charger man sådan oplevelser, for eksempel, er det paintballcentre der, og arkadehaller, og den slags, der skal være der, eller hvad? Så det er lige dele en altså det er mere for at sætte dine tanker i gang med. Prøv at tænke lidt over, hvad der sker i fremtiden. Nu måske iværksætter, når du sidder og siger det. Hvad er det for nogle tendenser, vi kommer til at se? Hvad for nogle ting kommer helt sikkert til at ske? Og det tager jeg som et godt given fact, at der kommer til at være rigtig mange ledige erhvervslokaler i stueplan. Kan vide, hvad vi kan bruge dem til? Hvis det er dig, der finder på den store gyldne idé, jamen, så er det måske dig, der er milliardær om 10 år, når du har din kæde af, hvad vil jeg i de her, eller du har omdannet hele det her til boliger, for eksempel, eller det kan være, at man kan lave en ny form for hotelkæde, eller hvad vil jeg, som er hvor man kommer hurtigere ind, og små værelser på en eller anden måde, eller hvad fanden, altså, åndssvagt idé, men det er bare for at sætte dine jernvindinger i gang. Så jeg har ikke løsningen. Jeg kunne sikkert få den efter at drikke en 12-14 Bornholmerbryg, men da jeg skal arbejde mere seriøst i dag, og faktisk ikke har tid til flere projekter, så vil jeg bare nøjes med at lade dig tænke videre. Ha' det godt! Hej!